Nej, men jeg er bare kommet til at sove over mig. Fuck, er det i dag, vi skal fremlægge? Nej, jeg kommer med det samme. Vi ses. Fanden igen, mand. Fuck, den er lortebil. Jeg har simpelthen ikke tid til det her. Har du travlt? Ja. Jeg skal til jobsamtale om 20 minutter. Nå. Så jeg skal lige ud og skifte, og så skal jeg afsted. Ja, okay. Vi ses. Ja, vi ses. Fandme glemt mit tøj. Fuck, man. Kan du hjælpe mig? Nej, jeg har ikke tid. Hallo? Nej, men jeg er bare kommet til at sove over mig.
Fuck, er det i dag, vi skal fremlægge? Nej, jeg kommer med det samme. Vi ses. Hvor fanden ikke igen, mand? Kræfter med en lortebil. Fandme glemt mit tøj. Fuck, mand. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, selvfølgelig vil det. Tak. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er min bil, der lige er brudt sammen, og jeg har sgu lidt travlt, så kunne du tage og kigge på den for mig? Ja, selvfølgelig. Hvad skal man gøre her? Jamen, du skal bare lige dreje på den der, så virker den. Så? Ja, det er sgu da nemt. Ja, så er den sgu fikset, Marker. Tak skal du have. Jeg tænkte på, kan du give mig et lift? Det kan jeg sagtens. Jeg låser lige min cykel, og så er jeg klar. Hvor skal du køre hen? Jamen, jeg skal til jobsamtale hos Siemens. Hos Siemens? Så er det sgu da hos mig, du skal op til samtale hos. Det var lidt af en tilfældighed.